Hej. Nu skal jeg åbne en ny figur, men de er faktisk meget sjove. Prøv det her. Jeg tænker, det er McDonald's. Og det er Ronald McDonald's. Det er dem med de store hoved og små kroppe. De hedder Funko Pop. Jeg kan nok klare det efter. Og der har jeg også fødselsdag. Og så har jeg så Bird. Hamburger. Så har jeg så Grinch. Den her. Og jeg har julegrinch. Så har vi den her, der er åben her. Nej, sød. Se, prøv at se det her. Det der, det er rock. Voilà. Dem her kan man samle mange forskellige, for eksempel som film. Fra film for dem med Jurassic Park, Tilbage til fremtiden og ja, Dødens skab. Og der er så mange forskellige, man kan samle sammen over 2000 figurer, måske mere. Det er dem der, de faktisk meget, men jeg valgte McDonald's, fordi jeg elsker McDonald's. Så jeg valgte den der, ja. Og der har jeg også spil til PlayStation 5. Se her. Se. Det her. Den her spil, det med forskellige figurer i. Og jeg har samlet mange i spillet. Mange har jeg nu. Så. Ja. Og så vil sige, jeg mangler faktisk en sidste figur. Det er 8. rolle. Det er fra Thailand. Det, han gør sådan her. Det gør han. Ja. Ja. Og den her spil, den er god. Så, skål. Og på fredag, der har jeg fødselsdag. På fredag. Så vi ses. Hej.